Sande, det ved jeg nu ikke lige. Jeg synes, vi har brug for noget fred i den her verden her. Ham Trump der, han skal bare lukke og slukke. Og ved du hvad du? Så synes jeg bare, at vi skal free alle de her ting, ikke? Free Frederiksværk, free Roskilde, free Panderup, alt det der. Det er jo sådan lidt det samme at spørge om, hvad Nissebanden gør, hvis de ikke har deres risengrød, ikke? Og ved du hvad du? Hvis jeg mister min telefon, ikke? Så hopper jeg ned fra Dronning Louises Bro, kan jeg godt sige dig, mand. Det er jo sindssygt, mand. Jo, ja, sådan vel væk. Men jeg har min fastnet, så det er jo godt nok. Den bliver jeg lige nødt til at tage med lillemor. Jeg tager den lige med lillemor. Ja, det er godt. Jeg kan ikke huske, hvad jeg skulle sige. Hun så ikke så meget, men hun tøvs, det er fint nok, så. Hjemme også på Kongkyljevej nummer 2, der har vi jo faktisk indgået en lille familiær aftale med lille Hans Christian og Børge den 3. At mor, hun styrer simpelthen hele showet derhjemme. Og sådan er det bare. Kvinderne, de er sgu meget klogere end mig. Sådan Jens, den er fræk. Skal jeg virkelig ud og spørge lillemor igen? Sådan. Hun har sådan. Det er bare dejligt. Chiafrø, skyr med blåbær og mysli. Og så surdejsboller, som jeg har lavet til mine små unger derhjemme. Børge den 3. og Hans Christian. Jeg kan godt sige det, jeg siger bare bundsviger til det der.